I kølvandet på sidste års succes har Semler Agro endnu en gang valgt at arrangere en række demoture i det danske land. Folk de skulle rigtig gerne få med sig, at vi rigtig gerne vil være landbrugets foretrukne samarbejdspartner. At vi rigtig gerne vil vise, at vi er tæt på landmændene, tæt på vores kunder. Det både være sig i form af den måde, vi sælger på, men også den måde, vi driver hele vores serviceforretning på, med rullende værksteder helt ude ved, tæt på landmandens marker og der, hvor maskinerne kører. Her er vi ved Karup, hvor en lang række maskiner er stillet op og bliver prøvekørt. I år er der særlig fokus på nye teknologier. Så får du også et kamera på, som bliver monteret her, så du kan se. Vi tror på, at ligesom inden man ser inden for alle mulige andre industrier, så flytter teknologien sig hele tiden. Og det ser vi også inden for landbruget. Og vi er helt sikre på, at når vi kigger ind på det, vi kalder farming 4.0, så når vi kun derhen til med brug af moderne teknologi. Så derfor er vi spydspidser helt frem i skoene for at finde frem til, hvad det er for noget teknologi, vi tror på, der bliver fremtiden. Vi kigger i førerløse systemer, og vi kigger jo også ind i forskellige sensorer, der kan fx være målet ting og sager ud i landmandens mark direkte, og så synkroniserer via internettet. Vi tror på, at teknologien er det, der kommer til at skal flytte produktiviteten i dansk landbrug til det næste level. Og som noget nyt er produktporteføljen udvidet med maskiner fra tyske Kramer. Vi har undersøgt agenturet Kramer og også fundet, at maskinerne er i hvert fald inden for top 3 i markedet. Og på den baggrund valgte vi så, når muligheden var, at indgå en eksklusiv aftale med Kramer omkring dækning af det danske marked. Og det er det, vi ser nu her rundt på det. Vi runder vise dem her på de her demodage. Vi vil også vise dem på Agromix, som kommer senere på året. Og vi har allerede nu faktisk demomaskiner fordelt rundt i hele landet. Så hvis der er nogen, der har lyst til at prøve dem, så er de til rådighed og tilgængelige til at prøve dem med forskellige redskaber. Næste stop for demoturene bliver henholdsvis den 23. oktober ved Fredericia og 26. oktober ved Kalundborg. Vi forsøger hele tiden at skabe aktiviteter omkring os. Allerede i morgen på lørdag, der holder vi åbent hus i vores Used Equipment Center i Vejrup. Vi har samlet alle vores brugte maskiner i Vejrup. Og som sagt, der er alle velkomne i morgen og på lørdag. Der er en masse gode tilbud, og vi er klar til at tage imod alle de kunder, der møder op.